Hej Tove. Hej. Hej, hvordan har du det? Jeg har det fint, men meget forvirrende. Forvirrende? Hvad er det, der er forvirrende? Det er alle de der ting, I siger, jeg skal spise, og maden der forvirrer mig meget. Nå, det er forskellige mad, du skal spise, der forvirrer dig? Ja, Okay. Men altså det, der er sådan vigtigt, som jeg kan fortælle dig, det er jo, at når du har høj blodtryk, hypertension, så er det rigtig vigtigt, at du ikke spiser saltindholdig mad og fedt. Det har jo en tendens til at øge din blodtryk. ja, Og fedt, det gør jo, at du får arteriosklerose. ja, hvad er det? Jamen, det er jo fedt, der sætter sig fast på din blodkar. Ja, Og det gør jo, at blodets passage ikke er særlig tilstrækkelig. ja, okay, det er jo ikke godt. Nej, det er jo ikke godt. Og det gør jo også, at når du så får den her fedtprop, der løsriver sig, så kan den gå hen og sætte sig fast på en i kar i hjertet eller i hjernen, der gør, at du så får et blodprop. Ja, det er jo slet ikke godt. Nej, det er jo slet ikke godt. Det skal vi nødig have, at du kommer ud fra. Ja, det går ikke. Nej, det går jo ikke. Så det, du skal gøre, det er at spise sunde fedt. Ja, Og hvad ved er du... det? Ja, okay. Det skulle jeg lige til at spørge dig, om du vidste, hvad det var. Jamen, det er jo sådan noget som fedt, eller fisk hedder det. Ja, Laks og sild eller noget tun og makrelsalat. Kan du lide sådan nogle ting? ja, det kan jeg godt. I hvert fald makrel. Ja, oven på rugbrød. Ja, og så godt med mayonnaise på. Ej, ikke mayonnaise. Du må droppe mayonnaisen. Ja, okay. Men på rugbrød også noget med rigelig og salat ved siden af. Ja, Du ved jo godt, at salat og frugt, det indeholder jo nogle mineraler, vitaminer og calcium, der er godt for blodtrykket. Det sænker blodtrykket. det gør det, det ved jeg godt. Så det er jo rigtig fint, hvis du kunne få det indført i din kost. Ja, Og så tænker jeg også i fiberrige produkter. Havregryn for eksempel til morgen. ja, Det gør jo også, at du får, eller du lettere kan komme på toilettet, så du ikke får sådan nogle problematikker ved toiletbesøgene, som vi har talt om ja. med forstoppelse. Må jeg så gerne komme godt med sukker på? Ikke så meget. En lille smule. Ja, okay. Men måske med noget tørret frugt, eller nødder og mandler, det vil være rigtig godt. Ja, okay. Og hvis du så skal drikke mælk, så skal det helst være skumme eller minimælk. Ja, okay. Du ved jo, sødmælk og letmælk indeholder mere fedt end det andet. Ja, det gør så ikke noget, hvis det er de der. Dem kan jeg godt lide. Dem kan du godt lide. Ja, Super, det er rigtig fint. Men også det med, hvis du spiser frugt og grønt 3 gange eller 6 gange om dagen, vil det være rigtig fint. Hvordan har du det med grøntsager? okay, men det er bare, hvilke nogen jeg skal tage, og det virker meget sådan 600 gram om dagen. Det behøver ikke, du kan starte med 2 forskellige frugter om dagen, og så 2 forskellige grøntsager. Hvorfor nogle grøntsager kan du lide? Tomater, agurker og peberfrugt. Jamen sådan en blandingssalat, Ja, det vil være rigtig godt. Ved siden af noget kyllingekød for eksempel. ja, okay. Uden skind. Det vil helst være rigtig godt. Men det bliver jo meget hurtigt tør, sådan noget kylling, hvis du steger. Jamen med noget fedtfattig dressing, Ja, okay. og ikke mayonnaise. Det skal være dressing. Ja, Og noget rigelig væske ved siden af. ja. Ikke sodavand, Og det har jeg ellers håbet på. som du er rigtig glad for. Ja, det vil jeg jo gerne have. Ja, men det er usundt, Ja, okay. ikke også? Jo. Det lager sig som fedt på kroppen, Ja, det går jo ikke. ja, og din vægt er jo steget med årene. Ja, den er det jo desværre. Ja, det er rigtigt. Og de her fødevarer, som jeg har nævnt, det gør jo også, at du får en mere mæthedsfornemmelse. Ja, Og så bliver du altså ikke sulten lige så hurtigt. men det var fint nok. Mm. Men Dejligt. nu når du snakker om det der mad der, hvor meget skal jeg så spise? Det lyder meget indviklet løbet af sådan en. Ja, det gør det jo. Men jeg tænker, at vi laver sådan en ugeskema Ja, i samarbejde med min kollega sygeplejerske, Anne Mette, og dine tanker skal vi selvfølgelig også have med i det her kost. ja, Hvad du gerne vil spise og drikke, ikke også? ja, okay. Så det laver vi også på et tidspunkt, og så får jeg det sendt det til dig, så du kan have det ved siden af. Okay.
Hvordan går det med motionen? Nej, ikke så godt. Ikke så godt. Nej, Hvorfor? den er lidt svær at komme ud, når det ikke er særlig godt vejr. Ja, men du skal jo tænke på, når jeg siger motion, så er det ikke sådan, at du skal have høj puls og svede. Det er jo ikke sådan noget hård træning. Nej, Det er okay. ikke det, jeg mener. Det er jo tage ned til købmanden og normale dagligdags rengøring, opvask og støvsugning. Okay, så er det lidt nemmere at forholde sig til. Ja. Så du skal bare lige 30 minutter om dagen. Ja, okay. Hvis du ikke lige kan overskue det på én gang, så fordel det på et døgn. Bare du får det motiveret. Eller Hvor motioneret. meget af gangen skal jeg lave? Jamen altså, hvordan er det? Hvordan ser din døgnrytme ud om dagen? Det er jeg jo stå op der på formiddagen. Og så går jeg ud går- og gør mig i stand. Ja, du går jo til strikklubben, gør du ikke det? Jo, det gør jeg. Den ligger jo heller ikke så langt væk. Jamen, så skal du lade være med at tage bussen for eksempel, Ja, og gå den frem og tilbage. ja, Det er jo også rigtig godt. ja, okay. Og så ud og handle, hjælp din mand. Mm. Må man gerne holde pauser i mellemtiden, hvis jeg er ude at gå? Ja, selvfølgelig, hvis du får det dårligere og får ondt i benene, så hold pause. Okay, Det det er godt. rart at vide. Ja, det er det. Det er det, men det der også er ved det, det er jo, det er metabolisk fitness, kalder man det for. Så forbrænder du mere fedt. Ja, Så det er jo en god start på at få motioneret lidt. ja, så jeg skal ikke have pulsen op eller noget? Nej, det er ikke nødvendigt. Det skal du ikke. Nej, okay. Er der ellers andet, du vil spørge mig om? Ikke lige umiddelbart. Nej, ellers så ved du kan kontakte mig igen. Ja, det er helt i orden. Okay, super. Det er rigtig godt. Jamen, vi ses så. Ja, det gør vi, ja. Kan du have det godt? I lige måde, ja. Godt. Hej hej.